Og børn? Ja. Den mand, er han virkelig jeres onkel? Ja, og han er en meget fin mand. Han er nemlig psykopat. Hvem siger det? Det siger han selv, og hvis de ikke ved, hvad det betyder, så betyder det altså, at han interesserer sig meget for børn. Edel, mærk dig mine ord. Den mand er farlig.